Presse! Slap af, mand! Vi må godt filme, hvad der sker, ikke? Hold kæft, mand! Ja, selvfølgelig. Jeg forstår det hele. Men er der en, der er... Hvad siger du? Må jeg ikke filme, hvad der sker? Det er pressen. Må pressen ikke filme, hvad der sker? Nej, du skal ikke gå og vise jer til dig. Området skal renses. Ja, men... Jo. Det er jo ikke renset anderledes, end I vil banke en deroppe, ikke? Forstår du, hvad det betyder? Ja, jeg forstår det godt. Ja? Eller skal du også ind? Er det bra? 2.000 politifolk går amok i Göteborg, en stor del af danskere. Velkommen til nyhederne med sport. Det er poliser. Poliser. Det hører ingen steder hjemme. Det tager jeg skarpt afstand fra. Svensk politi har jo brugt måneder på at forberede det her. Så man har misslyckats med försöket att nå en dialog med de här grupperna. Politiet skød og sårede demonstranter. Politiet er stadigvæk i gaderne. 3 skottskadade. Det var en bestillingsopgave fra svensk politi. Försvinn! Försvinn!
Sing something good to me. Yeah, this world go crazy. It's an emergency. Whoa. Sverige er rystet. Det hører ingen steder hjemme. Det tager jeg skarpt afstand fra. Folk var skræmt nede i gaderne. Ja, det är ju ganska naturligt förfarande. Så gör ju polisen internationellt idag. Serious. It's a tragedy. And it's not the first time, sorry to say. It's not the first time, sorry to say. It's not the first time, sorry to say. It's not the first time, sorry to say.